Jeg arbejder frivilligt i Templet. Der er en musikforening, der arrangerer koncerter, hvor jeg står i baren. Jeg har været med til at koordinere og coache 2. 3. klasser til et stort kidsvolleystævne. Og jeg har lavet frivilligt arbejde med noget, der hedder Kulturproduktionsfestival i Aarhus, i samarbejde med Frontløberne. Og jeg har hjulpet indvandrere med lektier i en lektiecafé. Nummer 15, motivation. Nummer 20, selvtillid. Nummer 48, overskud. Nummer 57, styrke. Nummer 3, management. Nummer 24, relationer. En af de bedste oplevelser, jeg har haft, det var en gang, hvor jeg hjalp en ung fyr med at kende forskel på nutid og datid, og bruge det, når han skulle snakke, og da han gik derfra, der havde han den der fornemmelse af, at nu kørte han bare, og nu kunne han bare snakke dansk meget bedre. Det vigtigste, jeg har lært af at lave frivilligt arbejde, det er, at man kan give rigtig meget. De der børn for eksempel fik rigtig meget ud af det, og det krævede egentlig ikke så meget af mig, som jeg havde troet, det ville gøre. En af de fede ting, jeg har oplevet ved at være frivillig i et musiksted, det er, at man kan være til en koncert med et eller andet lille upcoming band, og så kan man stå i baren og overvære hele koncerten, så man ikke går glip af noget, men samtidig ligesom yder en indsats for at få stedet til at fungere. Noget af det vigtigste, jeg har lært ved at være frivillig, det er at kommunikere. Og kunne kommunikere til nogen, der også er på et meget yngre end en selv. Og stadigvæk få sit budskab ud og sørge for, at de får det sjov med den tid, man bruger på. En særlig god oplevelse ved mit frivillige arbejde var efter stævnet, en måned efter stævnet, mødte jeg nogle af de børn, jeg havde haft på mit hold. Og de kunne genkende mig, de kom hen og var rigtig glade for at se mig, og de sagde, at de var blevet helt vildt glade for at spille kidsvolley, og spillede det meget nu, og det var super fedt. Så jeg havde gjort en forskel, følte jeg. I min fritid har jeg valgt at prioritere frivilligt arbejde, fordi det giver mig en god indsigt i musikverdenen, og møde en masse nye mennesker. Det er rigtig spændende i forhold til ens normale hverdag i skole og ved andet arbejde. Nummer 19, sociale kompetencer. Nummer 71, tillid. Nummer 61, konflikthåndtering. Nummer 45, retfærdighed. Nummer 24, relationer. Nummer 64, livsstil. Nummer 18, selvstændighed. Nummer 60, omsorg. Nummer 94, begejstring. Jeg tror, det gavner min fremtid, at jeg har lavet frivilligt arbejde på den måde, at jeg har mødt en masse nye mennesker, og jeg har haft mulighed for den at tænke ud af gymnasieboblen. Det frivillige arbejde, jeg laver i dag, kan gavne mig især inden for ledelse, men også bare det at stille sig op foran andre og kunne snakke. Jeg tænker ikke på frivilligt arbejde som noget, der gavner mine karrieremuligheder. Jeg tænker nærmere på noget, som har gavnet mig som menneske, og det kan jeg så indirekte bruge fremover. Jeg finder tid til mit frivillige arbejde ved blandt andet at skære ned på nogle af alle de ligegyldige tv-programmer, der er i fjernsynet, og især på surfing på nettet. Altså, jeg havde tid til det, fordi det foregik kun over en weekend. Det foregik fra torsdag aften til søndag eftermiddag, hvor vi skulle være der. Vi skulle være til stede alle timer. Det gode ved frivillige arbejde er, at man selv kan planlægge, hvornår det skal ligge. Mit frivillige arbejde, der skal jeg bare have 4 vagter på et halvt år, og jeg kan selv bestemme, hvornår det skal ligge i god tid. Jeg vil anbefale andre unge til at lave frivillig arbejde, fordi det er en kanon oplevelse og en stor udfordring, som man stiller sig selv. Hvis jeg skulle anbefale til mine venner at lave frivilligt arbejde, vil jeg sige, at det gavner dig personligt. Du får en masse kompetencer, som du kan bruge senere i livet. Når du skal ud og søge job, blandt andet, er det rigtig godt at have ved siden af dit CV eller på dit CV. Og så får du det godt med dig selv jo. Altså, det er jo en god følelse, at du føler, at du har gjort noget godt for andre.